Goddag, og tak fordi I har valgt mig som jeres lækre nye chef. Det er taknemmelig over. Vi har været igennem mange nedture, men vi er på vej op ad bakken. På pinden, som den gamle chef ville have sagt. Salgsmæssigt i løbet af det seneste år er det gået rigtig godt. Flere kunder køber vores sandwicher, i stedet for nede i den skodkantine, der ligger i kælderen. I 100, som gymnasieaberne ville have sagt. Vi fortsætter med den gode stil, med altid at være hjælpsomme og åbne for kunder. Som jeg sagde til min sorte hund i går, kan vi gøre det meget bedre. Min hund fældede en tåre. Jeg troede, den havde fået noget i øjet, men tværtimod, det var stolt. Det var den sgu. Kære kollegaer, vi står sammen om det her. Uden hinanden er vi svage, men sammen er vi stort set udødelige. Og det er det, der gør, at vi bliver bragt helt op til den høje top. Jeg ved godt, at jeg står med alle beslutningerne på mine skuldre. Men vi vil altid stå sammen. Under jorden, men på overfladen. Jeg er ligeglad. Jeg ønsker et fantastisk samarbejde med jer de næste mange år. Skål!